Har der smået den? Godt. Nej, men... Han står i... Nej, han står og healer. Utroligt nogle gange, fordi... Jeg vidste godt, hvor han var. Og jeg kiggede over mod ham på det tidspunkt, ikke? Og så kunne jeg se, at du løb der, så jeg vidste jo godt, at det var dig, der skulle tage ham. Men af en eller anden grund kunne han stadigvæk godt, altså... Bliv vand, ikke over de der humper der. Han tror, han er kalder ham. Det kan heller ikke få target på. Han var bange ham der. Reds. Wow. Nej! What the fuck? Det orange hus. Ja, lige ved siden af. Blandt på andre. Ja, der var to. Det var lige. Ja, nu fik han smadret sig selv ind i den biler. Kan du skyde ham? Så skyd ham. Hvor bare ham ind? Han er død. Now I got you. Begge to ramt. Yes, level 45 Queen Camo ammo, det var... Var det ammo? Døde du begge to? Au. Nice.